Det er helt af helvede. Da jeg sad i januar, ikke? Helt, du ved, nærmest deprimeret. Kæresten var skrevet. Jeg havde ikke noget værksted. Du ved, der var lidt uoverensstemmelse med, om jeg overhovedet måtte have mit barn. Ja, du ved, den klassiske bænkehistorie. Det skal nok gå galt. Tak! Hvad hedder det? Kaldte han mig luder? Ja. Jeg skal på Statsarm på tirsdag. Det er noget med en kæreste, en eks-kæreste, jeg har fået et barn med, som hader mig. Jeg tror virkelig, hun hader mig. Og jeg er sgu ked af, hun hader mig. Jeg synes ikke, jeg har gjort noget ondt. Jeg er ikke sådan, du ved, her sidder jeg som 12-årig og nyforelsket og helt forsvundet i forelskelsens rus, altså. Det findes ikke mere. Ikke efter barnets mor. Hun smadrer alle de der håb. Altså, hvis det går ud på, at der er for meget druk eller noget som helst, så er det jo bare, så kan jeg jo sige, at jeg synes, det er for meget. Og så kan jeg jo gøre mit gig. Ligesom nu, i dag, ikke? Vi kunne være fortsat og kørt hele ruten med teflerne og drengene, ikke? Men jeg skal hjem og chille. Jeg skal hjem og vaske noget tøj og lige tage en opvask. Og hygge. Jeg skal på værksted i morgen. Jeg har en husleje, der skal betales. Jeg har også en elregning. Jeg tror, det overtræk. Lige så snart det begynder at gå rigtig godt, og man har fået hul igennem, så stopper vi. Fordi man egentlig gerne vil gøre det hele selv. Ikke? Man kunne godt bygge det op til et imperie, men så skal man sidde med et imperie. Hvad fanden skal man bruge det til? Når man egentlig bare har lyst til at fedte lidt rundt. Ikke? Men det er ikke det værd, altså. Vi skal lege. Ikke? Hvad fanden gider lege på den samme legeplads hele tiden? Jeg synes, det har været hårdt, og jeg glæder mig spændt på at se, når året er om, hvordan og hvorledes. Hvis jeg skal tage reaktionen på, hvad folk har sagt og gjort ved, og året, hvilket man aldrig skal gøre, men som jeg nu gør, så er det en succes. Jeg lever i en succes. Bare se.